Vi er nogle lærere, der arbejder med bevægelsesundervisning, ja. Og så har det ligesom fået fokus, og nu er vi midt i en proces, hvor det her det betyder rigtig meget for os. Ja. Vi vil gerne være profilsko på det her. Ja. Ja. Goddag. Godmorgen. Fjerde klasse vil gerne vise dig, hvordan vi finder ud af noget med ordklasser ved at have lidt bevægelse i undervisningen. Værsgo, fjerde klasse, går i gang. Hold op. Ja, pas på. Ja. De skal ikke ud af døren. Vi har jo sat penge af til at skabe 6 timer sammenhængende undervisning for de mindste børn, 0. til 3. klasse, fra 8 til 14. Det giver noget mere tid, så kan man både lære og lege og være fysisk aktiv. Og Sønderbroskolen er et eksempel på, at det gør en forskel. Vi gør det her, fordi vi kan mærke, at det gør en forskel. Ja. Skal du også have en? Hallo, Jan. Det er dig, der er fødselsdag. Julius. Hvad du hedder? Julius. Julius. Det, der er fælles for alle aktiviteter heroppe, det er, at der er både fokus på faglighed, men også på, at de bevæger sig. Ja. Er det den der? Ja. Er det den? Hvem laver maden? Det gør mor Pia. Ja. Det gør mor Pia? Ja. Og du kan godt ene mor, havde jeg sagt, lave mad til alle de unger her, eller hvad? Ja, ja, ja. Det kan du godt. Det går fint, ja. Det vil sige, nu har man glemt madpakken, så vi skal komme op og få noget mad. Ja. Der med, der er et godt alternativ, i stedet for at gå over i Fakta og købe en pose vingummi. Ja. Det er godt. Lars Lykke, hvad synes du så om det, du har set her på skolen? Jeg synes, det var en god oplevelse at se på, hvordan man på en helt altså lavpraktisk måde får fysisk aktivitet ind i undervisningen. Specielt de små drenge, de har rigtig godt af lige at få pulsen lidt op, inden de bliver sat ned på en skolebænk. Det er også derfor, vi foreslår, at vi laver en bedre indskoling, hvor eleverne i 0. til 3. klasse får 6 timers skolegang, altså fra kl. 8 til kl. 14. De gode vaner grundlægges jo i barndommen. Og hvis ungerne fra start føler glæden ved fysisk aktivitet, så hænger det også ved. Men jeg vil da gerne gå videre end det, men vi lever bare i nye tider, hvor pengene skal være der, før man kan bruge dem. Og jeg har via nogle kontante beslutninger om efterløn og dagpenge og folkepensionsalder og SU, der har jeg altså penge til helt konkret at kunne sige, at nu udvider vi skoletiden for de små. Og så må vi jo videre derfra. Fik I vinket? Ja. Hvor godt. Hej. Hej.